Jeg synes jo helt sikkert ikke, at hverken København eller Aarhus skal være Vancouver eller Toronto. Eller, altså, fordi i sidste instans vil jeg sige, det handler om... det handler også om selvfølgelig at identificere og værdsætte karakter og egenart, men også at åbne muligheder for, at nye kvarterer, eller kvarterer i transformation, kan etablere eller skabe nye identiteter. Fordi, altså, som du også lidt antydede i dit første spørgsmål, som jeg læste i hvert fald i din e-mail, der skriver du også lidt, at man kan jo godt se, at fra vi startede for 17 år siden, hvis jeg tænker fra da mig og Julian gik i gang, har vi jo haft en vis indvirkning på dansk arkitektur, selvom at det blev set som værende sådan udansk dengang, så det måske værd at være synonymt med noget, som er nydansk i hvert fald. Og det er jo vigtigt, at fordi vi er så dygtige til at tage, altså så snart at noget er her, så opfører vi os som om, at det altid har været her. Og så skal alt nyt ligesom være underlagt. Altså, så vores hukommelse bagud er jo altså utrolig kort. Så snart man ligesom, vi har jo næsten glemt, at hvor meget modstand der var mod både Storebæltsbroen og Øresundsbroen. Det er nemlig rigtigt. Altså sådan så, hvor man nu, der er det bare, at man kan næsten, hvor ville det være mærkeligt, at man skulle tage en eller anden latterlig færge og spise en latterlig sandwich. Det er præcis det.